Hold op. Det var noget af en loading-skærm. Zapnox Network og sådan en lighter. Hvad skal vi sætte på den her loading-skærm? Noget med RP? Nej, bare sæt en lighter. Sådan. Oh, perfekt parkeret. Tak for turen. Ja. Ja, ja. Jamen selv tak. Hvad fanden? Du skal kraftede med... Hallo? Kan du komme med her? Kraftede med for at betale, men du skal fandme ikke sparke på min bil. Kan du fatte det? Ej, hvad fanden? Okay, vil du slås? Okay, nej, Kurt, rolig. Kurt, for helvede. Nej, jeg mente det ikke, Kurt. Hjælp! Ej. Hvad fuck? Ej, men hvad? Hvad fanden er det for en bil, der her, mand? Hvad sker der? Hvem snakker? Det er mig her på motorcyklen. Åh, for helvede, mand. Hvad fanden laver du, mand? Det er godt nok. Dum idiot. Og hvor fuck kom du fra, mand? Jeg tilkender ham langt. Åh, oh, nej. Ej, det er okay, det er okay. Åh, oh, ja. Hvad for? Hvad er det? Ej! Her betjent! Det er da fucking sammen til jer, jeg er fucking fjørsner, jeg er fucking ligeglad. Hold din kæft til sammen. Shit. Du spawner ind lige pludselig. Rolig nu, mand. Du ender med at få et hjertestop eller sådan noget. Holder vi altså lige ind her. Ej, så for sent. Hvad så? Ja, goddag, det er så spillet tid. Ved du, hvorfor jeg stopper dig her i dag? Nej, ikke rigtigt. For det første, du kører 125 i en 50 km zone. Det er over for 3 røde lys. 3? Jo, det gør det. Ja, 3 røde lys. Og for sent. Ja, det der, derovre. Og så er der et. Ej, den er ikke, den er ikke god, det kan jeg godt høre. Ja. Ja. Så jeg, hvis du bare lige bliver her, ikke? Jo, selvfølgelig. Det lover jeg. Tak. Gå lige ud af bilen en gang her. Ud af bilen! Ej, shit, så skyder han bare, mand. Hvad fuck? For satan. Nej! Hvad fuck? Okay. Han døde os! Pind den op. Hva? Det er ikke mig. Det er ikke mig. Prøv, jeg kom bare... Ja, du stak af for politiet. Nej, prøv nu skal jeg fortælle dig. Hallo? Nej, jeg så det hele. Nej, nu skal jeg lige fortælle dig. Hallo? Jeg er rimelig sikker på, at... Prøv, har du set mig? Jeg er rimelig sikker på, at vi skal fokusere på din kollega i stedet for mig. Har du set mig? Forventer du virkelig, at jeg kommer til at gå modstand? Stå her nu. Det var ham der. Hvad for? Hvad? Hvad fanden sker der? Hvad laver I? Hænderne op. Er det lidt for sent? Hvad laver I? Jeg er på vej til fucking hospitalet, mand. Har vi givet dig tilladelse til det? Ja. Eller har han? Yes. Det har han. Stundene der. Vi er stundene. Ja, jeg skal sgu da på hospitalet, for helvede. Hænderne op. Hvad med ham der? Prøv at se, hvordan han kører. Hvad med ham? Det der, det er ulovligt. Flås, så kan du bare gå. Bare gå. Må jeg bare gå? Nej, han vil lov til at gå. Åh, sygt nok, mand. Vi har ikke vist, vi har ikke vist det. Det har de bare, det var. Jamen, jeg skal lige hurtigt. Jeg parkerer den bare lige hurtigt, okay? Nej, ja, hvad så? Så er det hænderne op. Hvad har jeg gjort? Ja, du stjal den der bil. Den... Nej. Jo, den har jeg... Så nej, den har jeg købt. Ah, det har du så godt nok ikke. Jo, okay, skal jeg finde kvitteringen, eller hvad? Jeg finder lige kvitteringen. Det kan du sagtens. Ja, jeg finder kvitteringen. Super. Den ligger lige... jeg skal lige se, om jeg kan finde... jeg kom til at trykke på speederen, hvad fanden? Okay, så er det væk. I fanger mig aldrig! Satans. Hænderne op! Skal jeg skyde med en rigtig pistol? Altså, vi...
Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes heller ikke, du skal skyde med den der. Ej, åh, okay. Helle. Der er Helle her. Helle, okay. Oh. Hvad du? Missede du lige? Hallo? Jeg tror han crashed. Han crashed. Jamen det er der. Det kan du se der er. Jamen der er ikke på nu. Oj, pas på. Oj. Okay. Så lad mig køre. Åh, oh, shit. Det er fandme en badass. Det er fandme en badass måde at rulle like vinduet ned på. Hallo? Er det min Uber det her? Hallo? Ja. Ah, super. Tak skal du have. Ja, men jeg skal bare til Jeg har en her i bilen. Jeg kører med drengene. Hvad? Nå, jamen jeg skal bare jeg skal faktisk bare ned til lige en motorvejen her eller hvad? Hvem snakker du med? Det er dig, jeg spørger lige her. Nå, jamen jeg skal bare hvad så? Jamen jeg, det er faktisk ikke herinde, jeg skal det er ikke her. Nej, det er ikke her. Så må vi lige stoppe og finde ud af, hvor det er, du skal. Ja, det er fandme en god idé, synes jeg. Skal jeg bare taste ind, eller hvad? Bare hoppe ud af bilen, ikke? Vi lige har startet med at hoppe ud af bilen her. Jamen, så kan jeg jo ikke nå GPS'en, jo. Nej, men hvis du lige træder ud af bilen en gang, så men prøv at se på mig. Binder, eller skal jeg lige binde dem? Jeg har ikke engang noget hårdt, mand. Jeg har bindt ham og tager alt hans kommunikation her. Nå, prøv at se. Han har ikke skid på sig, mand. Bind ham bare, mand. Jamen, jeg har ikke engang hår på. Hvad kommer du fra? Så længe du slapper af og ikke siger noget dumt og gør noget dumt, så sker der ikke dig noget. Selvfølgelig, det kunne jeg aldrig finde på. Du kan vel også godt få nogle skyskørte, hvis du ikke stikker os i ryggen. Nå, er det sgu løs nok. Fuck, skal vi give ham penge for, mand? Hvis han ikke stikker, du... Fuck, han ikke stikker os. Han kan få lov til at fucking at sidde med min pistol, hvis han stikker, mand. Som om jeg betaler for, han ikke stikker, mand. Han skal bare vide, at han fucking ikke stikker, eller så finder han både ham og hans familie, mand. Som om jeg skal gå og tælle penge til en eller anden udsultet borger, mand. Hop ind i bilen med dig, mand. Åbn døren til ham. Jeg smider lige sele på ham en gang, ja. Er det ikke mest gangster at køre uden sele? Jeg troede ellers nogle gangster, de kørte uden sele. Det er ikke sket noget, vi skal bruge dig her, ikke? Hvad fanden? Ja, okay. Altså, jeg må godt nok sige, det var sgu ikke lige helt det, at jeg havde forventet, at jeg skulle bruge min lørdag aften på. Jeg tager dig lige ud af bilen her. Ja, det kunne være rart. Og du fortsætter bare ind med min kollega her. Kollega lige frem? Ja, fortsætter bare videre ned i banken. Hvorfor du falsker ham på? Sådan så jeg kan springe væk fra politiet. Åh, for satan. Var det ikke dig, jeg mødte nede i tøjbutikken? Hvem? Dig. Hvem? Ja, truskoder. Kom op her igen. Nå, okay. Der er ikke nogen eller noget. Og der. Så stiller du dig bare ud til min marker herude. Ja, selvfølgelig. Hvad laver du her, Marker? Jeg har lige fået at vide, at jeg skulle gå herude. Prøv at sætte dig bare ned igen. Okay, selvfølgelig. Prøv at sætte dig bare herned igen. Du sidder bare dernede og venter. Ja, okay, selvfølgelig. Ja, det er glad for, at du går. Du er ikke sulten eller noget, vel? Nej, jeg har det helt fint. Hvad fuck laver du? Det er mig. Ja, hvorfor er du ikke ude for? Ja, det er fordi jeg fik at vide, at jeg skulle komme ind. Oh, og så doktor han knipper dig. Er det sådan, at jeres nevø har med? Er det ligesom sådan i film, så er I tvunget til at have nogen med? Sådan, så skal I passe. Nå. Jeg er faktisk lidt tvunget på ham der. Hvis det sker som det skal, så kommer du ud i livet, og vi kommer ud i livet. Og alt sammen gør panserne. Vi har nemlig snipers på dem.
Og for saten. Nå. Ja, vi er ikke for sjov. Nej. Okay. Kan jeg ikke sidde et andet sted? Hvorfor skal jeg sidde hernede? Fordi der er koldt på jorden, og du skal fryse. Du ja, skal det gør jeg fandme også, men sidder i kort her. Er du sulten? Ja. Nej, jeg spurgte de spasser. Jeg er fandme stadig ikke sulten, mand. Jamen, jeg har ikke kogt det lød, mand. Altså, måske du skulle lige lade være med at købe... Altså, måske spare dine penge, og så købe et... god frisør. Perfekt. Køb en god frisør. Fordi det gør man nemlig. Køber en hel frisør. Luk røven. Det er sort svin. Habibi. Habibi. Du, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Nå. Jamen, i lige måde... Yes, man. Yes. Forstår du? Bare skriv i Twitter, B, kom til Midtby Garage, hvis du gerne vil have den der del der. Okay. Men du, kan du ikke lige bitte mig op før? Nå. Løb. Jeg vil... Skal jeg sgu da lige bitte mig op, mand? You want me, I want you. You walk in, we got you. Why you acting, you a bad thing. If you walk by one starts fashion. See you at the booty stores, you not capping. No, I'm down around why you asking. On the hood, I ain't tripping about you.